Når det er varmt, er det skønt at kunne slå dørene op og nyde den friske luft. Problemet er bare alle de insekter, der kommer ind. Så hvis du har et glemsomt familiemedlem, eller har hænderne fulde, så kan du nu få Magic Mesh, der er nem at åbne, og som på magisk vis lukker af sig selv. Magic Mesh er som skabt til almindelige døre. Faktisk er netdøren slet ikke magisk. Hemmeligheden er magneter. En perfekt løsning, hvis du har kæledyr. De kan bare komme og gå, som de vil. Den er super nem at montere. Du kan gøre det uden værktøj. Så lad den friske luft komme ind og hold de irriterende insekter ude med Magic Mesh. Og når sommeren går på held, tager du nemt netdøren ned og gemmer den væk til næste år. Når du er gået igennem, klikker magneterne automatisk sammen igen. Uundværligt til hjem med skydedøre. Det tager et øjeblik at sætte den op, og den skal nok blive hængende hele sæsonen. Magic Mesh holder insekterne ude.